Det næste, jeg gerne vil fortælle om, det er vores sæsonrengøring. Og som det jo ligesom fremgår navnet sæson, jamen, så er den her lidt kraftigere end, end vores all-year-rengøring. Der er lidt mere kraft i sæben, som bliver brugt deri. Og det vil sige, at den er selvfølgelig også lidt skræret, lidt hårdere ved teltet. Og derfor så anbefaler vi, at man bruger den måske i slutningen af sæsonen, inden man pakker teltet væk. Hvis der er noget skidt, der sidder rigtig, rigtig godt fast på teltet, jamen, så kan man bruge sæsonrengøringen til lige at få det skidt, der måske sidder ekstra godt fast af med.